Det er sådan lidt langt at trække rundt på, ikke? Du kommer til at køre et eller to hjul op over. Det er derfor, du skal have den på firehjulstrækken. Ja, det er selvfølgelig ikke nogen båd på. Ja. Den meter endnu. Hvis du godt kører den en halv meter længere ud, så er der 2 hjul ude. Så mange hjul er ude nu? Ja, halvanden. Det er ikke meget. Nej. Stop der. Får du sgu ikke trille den op igen. Aldrig. Der sidder 3 nye motorer på, som har sejlet i 4 timer. Og ja, men der skal ikke mere end lidt bræt i vandet til. Så er der ikke nogen propeller på, og så det er så det. Hvis det ser sådan her ud hele vejen rundt, og ikke løber ind i noget dårligt vejr, så ned omkring 3 timer. Men sidste år var der en, der har sejlet rundt på 3 timer og 27 minutter, tror jeg. Og jamen det vil vi godt se, om vi kan gøre bedre. Det her, det er en skater-katamaran, som er en amerikansk bygget båd, som kommer fra Florida. Vi hentede den her for 3 år siden. Det er en lidt anden type båd, og en katamaranbåd sejler stærkere end noget V-bundet båd, som vi havde sidst. Den første gang, de sejler rundt, det var som sagt i 21, og det gjorde de på 20 timer. Det er lige så hurtigt som sejlbåden, det gør det i dag. Vores familie var igennem mange år meget sportsinteresseret i racerbåde, og det startede helt med min far tilbage i 60'erne, som sejlede racerbådsløb her op langs kysten. Det er noget, der hed Yankee Bar Cup, tror jeg. Var det ikke sådan, Sonny?
Det gik super godt. Det gik meget bedre end forventet. Altså, vi havde håbet på, at vi kom ned på 3 timer. Men altså, vi tog dårligt drømme om det. Fordi det kræver virkelig et super godt vejr, og det har det været. Så derfor så kom vi under 3 timer. Det er vi helt fantastisk glade for.